Nå. Altså, der er YouTuberen. Jeg skal lige sætte kameraet ordentligt. Det er en lille smule svært. Under det er sådan set. Jeg kan sgu ikke finde ud af alt det der lort der. Det lyder sådan noget. Kan du se noget? Sådan der, så er jeg klar. For dit job. Det er den. Så er det der. Og hvis jeg har en aftale med en ven, så vi ses. Ja. Du er bare lige en af mine venner. Ja, det skal jeg ved med. Sådan. Så det er sådan cirka den første episode, jeg sådan har lavet med nogle spil. Så der er en masse, vi skal nå på et tidspunkt med spil. Og sådan noget. Kæft, den er klam, den her. Jeg skal aldrig have optaget den her. Nå, men det er et godt spil, så jeg vil sige, hvis der, så skal I installere det sådan noget. Eller købe det, eller så skal I købe det i en butik, og så skal I gemme det alt det I vil. Så jeg har ikke så mange penge, men ups. Og man må så ikke køre ind i biler. Det er så det værste af det hele. Sådan der. Det tager et lille stykke tid, om at komme i gang, men altså, I kan, lad mig sige, jeg ved ikke lige, hvor lang den her video er, men jeg skal også snart til at spise, så det bliver ikke så lang, men jeg ser på pause, så filmer jeg videre. Så, men jeg ved ikke, om I skal købe det eller et eller andet. For det er nemlig mega fedt. Lad mig gå ind i mig. Som I kan se, så er jeg ikke særlig god til det, men man bliver bedre, når man spiller det, så prøv det. Og det var alt for i dag, så jeg skal nok lægge flere videoer ud med nogle andre spil og sådan noget. Men vi ses, hej!